Hej alle sammen. Nu får jeg lige en vlog her for mig i dag. Det er sådan, at jeg har lidt svært ved at tage mig sammen til noget i dag. Jeg ved ikke, om I kender de her dage, hvor man skal sparke sig selv bagi, bare for at gå ud og hænge vasketøj op. Altså, jeg har virkelig sådan en dag, hvor jeg bare har lyst til at hænge i sofaen, se The Kardashians, lave masser af kaffe, læse en bog. Men det er jo sådan, at jeg er meget tom og snart tager til London. Og der er faktisk en masse ting, vi skal have gjort, inden vi tager til London. Så jeg må sparke mig selv lidt bagi og finde min selvdisciplin frem, og det gør jeg også. Det er jeg heldigvis god til, selvom jeg faktisk helst vil hænge i sofaen i dag. Jeg er på vej over på posthuset. Ej, hvor solen skinner, det er dejligt. Jeg er på vej over på posthuset i Brugsen for at hente nogle pakker. Jeg har jo købt nogle gaver til Stine og til Amalie og Sofia, fordi vi rejser til London, og Stine skal bo i huset og passe vores børn. Så synes jeg, de skulle have lidt pakker, inden vi rejser. Og det er ikke fordi, det er noget kæmpe stort. Det er mere fordi, jeg synes, at de skulle have lidt gaver, inden vi skulle afsted. Og jeg overvejer faktisk at lave blogindlæg i dag. Jeg har faktisk besluttet mig for at lave blogindlæg i dag. Så I kan se, hvad der er i gaverne. Og I er velkommen til at gå ind og se blogindlægget. I skal bare gå på Google og skrive Sanne Ville Family. Så kan I finde min blog, og så logger I bare på bloggen og kan se, hvad de får i gave. Eller I kan gå ind på min Instagram, hvor I også meget gerne må følge mig. Og jeg hedder Sanne Ville Family officiel. Og der er sådan en link på forsiden af min Instagram, I bare trykker på, så ryger jeg direkte ind på bloggen. Og jeg har 250 indlæg på min blog, så der er masser af historier om vores liv, I kan læse. Hvis ikke I allerede følger min blog, så skal I i hvert fald være velkommen. Men som sagt, så er jeg jo lidt bange for, at Stine går ind og læser bloggen i dag, og hun ser billederne, for så ved hun jo, hvad hun får i gave her på lørdag, hvor vi flyver til London. Altså, for de får faktisk gaverne på lørdag. Men Amalie og Sofia, de kan ikke finde ud af at gå ind på en blog. Jeg tror, at de ved ikke, hvordan man går ind og læser en blog. Så jeg laver blogindlæg, og så siger jeg til Stine, hun må altså ikke gå ind og kigge endnu. Hun skal vente til på lørdag, hvor hun skal åbne den op, men I andre må se, hvad der er i dag. I kan bare gå ind på bloggen. Jeg har allerede lavet blogindlægget. Og jeg har også lavet link til de her gaver, jeg har købt. Så kan I selv købe nogle af dem også, hvis I har lyst. Hvis det er noget, der skulle inspirere jer. Men nu vil jeg tage mig sammen og tage op på posthuset og hente de her pakker. Så hej så længe. Fik jeg hentet pakkerne her på vores posthus i Dagligbrugsen. Der har vi et posthus lige nærheden af, hvor vi bor. Og ja, det er til Stine og Amalie og Sofia, når vi rejser til London. Så hvis jeg har lyst til at se, hvad der er i de her to pakker, så skal jeg lige hoppe ind på bloggen. Der kommer billeder lige om lidt, når jeg kommer hjem, så laver jeg blogindlægget. Så når den her video er udgivet, så er bloggen også udgivet. Så kan I se, hvad der er i gaverne til dem. Hvis ikke I kan vente på lørdag. Der skal jeg nok også lave en video, hvor de åbner pakkerne, og I kan se, hvor glade de bliver. Og det er som sagt ikke noget stort, det er jo tanken, der tæller, men det er nogle små, søde ting, som jeg tror, de bliver rigtig glade for. Men jeg har som sagt lavet link i bloggen, hvis det er noget, I selv har lyst til at købe. Det var heller ikke så dyrt, og jeg synes, det var gode ting. Så jeg har lige købt det til mig, at man skal få et groft rundstykke med ost til frokost, så det er ikke det helt store, jeg har shoppet i dag, men nu vil jeg tage hjem. Så har Thomas lavet frokost til os. Det er så lækkert, skat. Det ser så rigtig godt ud. Og skal du komme med? Ja, men jeg har også fået henbrød i dag. Ja. Men Thomas har lavet to ost, to tomat, mayonnaise, rå løg, salt og peber. Mm-hmm. Det er sundt, fordi der er sådan et grove boller, så det er rigtig lækkert. Måske er der lidt meget af det, men vi kan faktisk godt lide frokost. Så jeg tror, at de her to hunde, de prøver altså at tjekke lidt. Jeg tror simpelthen, de prøver at tække lidt. Ej, nu stak tungen ind i din mund, Thomas. Hvad, Carla? Ligger jeg og tækker lidt? Kan du sit? Kan du så sit? Prøv at se, om vi ikke, hvad hun skal opføre sig. Carla, Milla, sit. Hvad er det, du prøver at sige til mor? Hvad er det, du prøver at sige? Ja, du kan dufte min frokost. Hvad er det, du prøver at sige til mig? Prøv at se. Hvad er det, du prøver at sige? Du sidder så på Carla. Jamen, jeg tror simpelthen, hun karter rundt. Hun kan slet ikke finde det. Nej. Jeg tror, hun skubber Carla væk. Ja. Hvad er det, du prøver at sige til mor? Se. Hvad er det, du prøver at sige? Hvad er nu det for noget? Se. Hvad er nu det? Hvad er nu det, du siger? Vil du gerne have mors mad? Hvad? Er det mors mad? Er det ikke mig, der taler? Er det mors mad, Milla? Er det mors mad? Hvad er det, du prøver at sige til mor? Åh, det dufter dejligt. Man kan se, hun er helt brun på halsen, ikke? Ja. Ja, du er en fin hund. Ikke, du er en fin hund, men nu skal mor og far frokost i fred, ikke? Så kan du få en god bid om lidt. Ja. Ikke? Og jeg har fået lavet blogindlægget, så hvis I skal se, hvad der er i gaverne, så skal I lige gå ind på Google og skrive sannevillefamily.dk. Og så finder I bloggen, og så kan I se, hvad Stine, Amalie
Sofia får, når vi tager til London på lørdag. Der har jeg faktisk lagt gaverne ind. Så jeg håber ikke, Stine læser med på bloggen i dag, og hvis hun gør det helt i orden, så bliver hun nok bare ikke lige så overrasket på lørdag. Så jeg synes selv, det var nogle gode ting, jeg fandt til pigerne. Både til Stine, som er voksen, og til vores to yngste på 6 og 8. Så det er velkommen til at kigge med, hvis I vil, når vi nyder vores frokost. Inden Thomas går og henter med jer, Sofia, det er jo skole og SFO. Nu vil meget far lov at spise. Ja, ja. Nu skal meget far spise. Klør det der om? Klør det der om? Hvad? Klør det der om? Åh, hvad? Skør hunden. Kan du også godt lide det? Nej, ikke lige så godt som Mila. Det er så dejligt, hvad? Det er så dejligt. Nå, nu spiser vi i hvert fald vores mad. Så er Thomas over hen børn, og jeg har gemt de pakker væk. Jeg har pakket dem flot ind, dem jeg har købt til, når vi rejser til London. Men hvis Sofia ser pakkerne, så plager hun bare om dem, så jeg har gemt dem derovre i skænken. Så de er som sagt pakket rigtig flot ind, og som sagt skal Sofia helst ikke vide noget om det før. Vi skal afsted. Hun ved godt, jeg har købt noget, de får, når vi rejser. Men hvis hun ved, det er herhjemme, så plager hun livet af mig. Så de pakker snakker vi ikke noget om før på lørdag. De får dem, og jeg skal nok lave en video, der viser, når de åbner dem, og hvor glade de bliver forhåbentlig. Men nu er Thomas som sagt overhen børn, og jeg har lavet lidt eftermiddagslækkerier klar til pigerne, til de kommer hjem. I kan prøve at se her. De har fået et stykke knækbrød hver, iskoldt saftevand, og en lille slikpind og lidt, og en vitaminpille, som de glemte at få i morges. Og det samme har Sofia, så nu sidder jeg bare her og ser The Kardashians og hygger mig og venter på, at pigerne kommer hjem. Og så er det så... Hej, Maja og Sofia! Hej, og hvis du vil Hej, Amalie og Sofia. Kommer I igen til mor, så slukker jeg lige fjernsynet. Hej. Hej, skat. I dag, så bider jeg altså ikke vaske hænder. Kan du ikke vaske hænder i dag? Jeg er trætte. Der er jo mad herinde. Jeg har lavet lidt en lille knækbrødsmad, skat. Hej, skat. Er du træt på en mandag? Og iskoldt saftevand. Yes. Er det ikke bare mums, når man kommer hjem? Hej, Malle. Men mor, jeg fik altså ikke nogen chokoladebolle med. Nej, jeg havde ikke flere boller. Det er lækkert. Hvad var jeg gav med? Var det rugbrød og knækbrød? Nej, det var ikke rugbrød hos mig, så det var sådan noget franskbrød. Hos mig? Nå. Og så fik jeg også lidt knækbrød. Ja, for det elsker du. Nu er jeg spændt på at høre, hvordan det er gået i dag. Og Thomas, kunne du godt finde dem op på SFO'en? Ja, eller skulle du lede lidt efter dem? Ja, Malle, hun havde gemt sig nede i... Jeg har haft en dum dag. ...i et rum. Okay, men husk ikke at nævne navn, hvis du vil fortælle om det, skat. Det er da ked af at høre, du har haft en dum dag. Nå, nu skal far lige fortælle færdig. Hvor fandt du Malle? Jamen, hun var nede, nede bag ved fodrummet. Ja? I et rum. Jeg troede, at hun ville sidde og tegne, men det gjorde hun altså ikke. Nej. Hun så lege med to andre piger der. Mm. Et puderum. Jeg ved ikke engang, hvor puderummet ligger på din SFO, Malle. Du ved, når jeg skal have min taske ved garderoberne, så er de i en anden side, og så er der ligesom en træt op gymnastiktagen i en anden side. Trapperne op, og så er der lige sådan en dør. Ja. Og så, puderummet i den første dør, og den anden dør, det er dukkerummet, jeg var i. Okay. Øj, så var det godt, det ikke var mig, der hentede, så er jeg altså ikke sikker på, at kunne finde dig. Esma må jo spørge. Hvad med Sofia, hvor fandt du hende ham? Jamen, hun sad og tegnede, det gør hun jo som regel. Ej, du elsker at tegne. Må jeg tegne en gave til dig? Ej, tak. Ej, jeg får gaver næsten. Hver dag, Sofia kommer hjem, har hun tegnet til mig. Men jeg har ikke trådt meget om min dag. Åh, undskyld. Malle, hvordan er din dag gået? Mellem. Mellem? Godt fortæl om det, hvis du har lyst. Du må bare ikke nævne navn. Jeg vil gerne nævne navn, så jeg venter lige. Du venter lige. Det er okay. Så kan du fortælle mor, når vi slukker videoen. Ja, ikke? Åh, du savner Kalle. Sofia skal på tur i morgen. Nå, hvor skal Sofia? På skovtur, Sofia? Så hun skal have en skovturstaske med. Ej, hvor hyggeligt. Madpakke og varmt tøj.
Ej, hvor hyggeligt. Ja. Jeg tror, hun skal have regnbukser, men jeg ved ikke, hvad vejret er i morgen. Det må vi lige se. Ja, det er over på SFO'en, hendes regnbukser, men... Nå, det er bare, hvis det bliver regnvejr. Må jeg se, hvad du har lavet til mig? Ej, du er så sød, du tegner til mig. Ej, en kanin eller en hare? En kanin. Tak, skat. Hvor er den flot. Mor, jeg har lavet sådan en... Jeg har selv farlægget, og øreringene har selv lavet. Ej, hvor er du dygtig. Tak, Sofia. Det der dukkerum, så sad vi og lavede slim. Ja, nå, må I godt have slim med ind i dukkerummet? Det ved jeg ikke. Det er pigerne, så jeg godt måtte. Ej, hvor hyggeligt. Og jeg tror, at kan godt... Fordi vi puttede ligesom sådan noget sæbe ned, og så var det karakken godt. Det er godt, I er glade for at gå i SFO, ikke? Udover at I er glade for at gå i skole, er det også rart at få nogle venner, ikke? At gå i SFO. Ja. Og især måske for dig, Sofia, der er gået hjemme hos mor i flere år. Er det ikke dejligt at få venner? Ja. Mm. To år. Ja, to år er du gået hjemme hos mor, ikke, Sofia? For du har også gået i børnehave lidt af tiden. Nå, Sofia, vil du fortælle lidt, hvis du kunne lade være at nævne navne? Okay. Nej, jeg vil ikke sige på. Nej, så kan I fortælle mig lige om lidt, så slukker vi videoen, ikke? Og så kan I fortælle, hvorfor Sofia føler, hun har haft en dum dag, og Malle føler, hun har haft en mandeldag. Malle har kørt på løbehjul i dag. Har du løbehjul med i skole? Mm. Hvor hyggeligt. Drønede du så på det? Drønede du så på det på vej til skole og hjem? Kunne far godt løbe efter dig, Sofia? Ja, de løb ikke. Jeg kørte ligesom stille. Men nede af banken, så holdt jeg ligesom på den der bremse. Og det var vildt sjovt. Det var godt. Man er helt styr på det. Ja, hun er rigtig dygtig til løbehjul. Ja. Det er jeg også helt tryg ved. Ikke alt for det i dag. Jeg synes, det er flot, Malle. Men så ved jeg, hvorfor? Fordi jeg fik godt det at tage mit løbehjul lidt op. Og så holdt jeg det ligesom med det ene hjul foran, og det andet ligesom bag, og så stod sådan her på det. Og så faldt jeg ikke baglængs, men forlængs. Oh. Men det gjorde jeg godt. Det var godt, du ikke slog dig. Det lyder sjovt. Jeg ved ikke, hvad jeg tager til dig. Nå, Malle, du kan da snart ikke passe en bluse mere. Nej, den er da lige før hold i skarve, den, hva'? Ja. Man kan se min undertrøje. Ja, det kan jeg godt se, skal jeg? Tror, jeg tror, at undertrøjen er alt for stor. Ja, heller for stor end for lille. Det var faktisk den fine undertrøje, du fik af Lara. Ja. Ja, jeg tror det. Malle, kan du hive lidt ned, man kan se, når du rejser dig? Det ligner det, som er undertrøjet min, så jeg har taget hende. Det kan da også godt være, at jeg bytter om på bluserne. Jeg ved det ikke, det må vi lige se på. Det er ret stor. Nå, kan I sige hej hej, og tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.